Goddag, og vi er kommet til Australia her, og vi har et rimelig stramt program, som vi har lagt foran os. Vi har den her rot her, jeg ved ikke om I kan få fanget den med linsen derinde, hvis I lige kan zoome ind på den her lille rot her. Den er temmelig vild, altså, den har nogle ordentlige hugtænder. Det er nok de vildeste hugtænder, jeg nogensinde har set. Den her rot her, den skal spises, den skal dø, ikke også lille rot, du skal dø, ja du skal. Den slangen vil op, slangen skal dø, den her rot her. Kan I fatte det? Sådan. Den gør det, at den spiser nogle gange nogle rotter, og det er meget sjovt, fordi vi har jo lige sådan en rot her. Og så lige kan zoome ind på den her, den er meget flot, den her. Nu er det jo sådan, det ser ud som om, at det er et terrarie. Det er det ikke. Det er et såkaldt glastræ. Det er det helt nye i Australien. Sådan er det. Så det er den crazy natur, vi er kommet ud i her. Så har vi mad, og vi har slangen, og så er det det. Let's go. Jeg har min lille hjælper med. Ja. Han har en rot. Sådan er det. Lille hjælper gangen. Ja, det er Dennis. Nå, men Chihuahua, det er lige finde rotten. Dennis! Den er heavy. Den er sgu heavy, den der her. Vi er i udlandet, kan vi se. Og det her, det kaldes et plastiktræ. Ja, men det er en sådan, hvor ser vi her? Det er det godt. Jeg har det. Lille godt. Så har vi den. Kan vi se? Det er en lille pige. Tag så det skidte rarste. På et øje på nogen kan vi se, den er meget spændstig i ansigtet. Godt. Den holder vejret på den. Den er jo død allerede nu. Ej, det er den ikke. For at bruge lidt action her. Det er der sgu ikke noget af, hva'? Jeg tror, man er kommet ud i vilde liv, men det er man sgu da alligevel. Ej, den har skidt. Prøv lige at se, rotten har skidt nu jo. Nu må den sgu da være død.